Men apropos de der sandskulpturer, der ser vi lige med Marienløft og Dans, det har vi også set. Og vi måler jo flere måneder. Nogle gange, ja. Så var et år der, hvor jeg skulle holde en gang. Jeg kom med ualmindelig dårlig vejr lige ind. Jeg har også synes, der er lavet flere. Ja, Ja. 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 Ja.